Jannik Storck. 6 clean sheets i de seneste 6 kampe. Er det en god chance at være målmand i AB for tiden? Ja, det er dejligt. Det er altid dejligt, når man ikke kommer ud, kan man sige. Så det er rigtig fedt for tiden at være AB-målmand. Ja. Du har jo på trods af et bundsligt forsvar foran dig også skulle hive nogle fiberredninger op selv en gang imellem i de her kampe her. Kan du prøve at sætte nogle ord på dit eget forår og den forberedning, der har løbet op til det i vinterpausen? Ja, men altså, jeg synes, jeg havde en god opstart også. Lavede også et par clean sheets i træningskampen. Så jeg føler egentlig bare, at jeg er bygget videre derfra. Som du siger, så har vi haft et rigtig, rigtig godt forsvar. Og vi begynder jo også at lære hinanden at kende mere og mere. Så det er klart, at det hele hænger sammen jo. Altså, når de gør det godt, så gør jeg det ofte også godt. Så har jeg heller ikke, som måske i efteråret, da vi var i første division, skulle have så mange redninger, som for at vi egentlig holdt nullet. Det er jo kun de der 1-2-3 redninger højst, jeg har haft de her kampe. Så det gør det selvfølgelig også nemmere at være mig, kan man sige. Ja. Vi spiller jo også under nogle helt andre forventninger, end vi gjorde, da du kom til klubben i første division. Hvordan har du egentlig med det pres? Det er dejligt for en gang skyld at skulle opnå noget i stedet for at undgå, kan man sige, ikke? Så det er rigtig, rigtig dejligt, at vi spiller for oprykning og vinder en masse kampe og sådan noget. Det er lidt sjovere, end at skulle undgå at tabe. Hvis vi kigger fremad, så spiller vi mod Brabrand på søndag. Og sidst, da vi spillede i den anden kamp, der lukkede vi jo dumt mål ind lige ind til sidst. Er det en ekstra motivation her til på søndag, når vi skal møde dem igen? Ja, helt klart, helt klart. Vi følger også... Jeg føler os virkelig snydt derovre. Vi skulle klare, at have 3 point med hjem fra Brabrand, så vi er hævntørstige, kan man sige, og vi vil rigtig, rigtig gerne have 3 point med hjem. Ja, og så lige her til sidst. Hvem i omklædningsrummet blærer sig mest over den her steam? Det er klart Andreas Mohs. Han mener jo, det er Andreas Mohs-effekten. Han var ikke med mod vores far, han var heller ikke med mod Brabrand, så efter han er kommet tilbage, så har vi hverken lukket mål ind eller tabt nogle kampe, så det var Andreas Mohs.